Ja, så er det sørme den 20. december. Og jeg synes godt nok, dagene de går stærkt. Jeg når ikke alt det, jeg skal lige nu. Men det gør jeg nok. Ellers er der bare nogen, der ikke får gaver. Ej, hvor er det bare synd for dem. Men bare jeg får, så er jeg glad. Nå, skal vi starte med den gave, det jeg var? Jeg kan næsten ikke vente, så jeg tager bare en. Jeg tager den for spids på. Der er altså ikke ret mange tilbage. Ej, nej, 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 nej. Hvad skal jeg dog gøre bagefter, når jeg ikke skal åbne? Vi må se, hvad det er. Ej, surprise! Se, vi kælder, mand. Pepsi Max Cherry. Og det var faktisk lige det, jeg havde ønsket mig. Og den passer bare til min bluse og mit hår. Altså, så kan man da heller ikke forlange mere, vel? Det er jo se, en helt win-win situation. Julie Knapstrup. Uha. Så jeg glæder mig allerede til i morgen, når jeg skal åbne en til. Det bliver spændende, det bliver spændende, det bliver spændende. Så ja, det er bare, altså, skal jeg tage en til? Skal jeg tage en til? Nej, jeg må hellere lade være, fordi Janette kigger med. Ja.